Og så løber vi ind i krisen, som betyder, at man begynder at få ophugning og ophørsstøtte. Så de sidste snorvejskuttere og en stor del af de gamle travler, altså de trækutter, som er gået over i industrifiskeri, de bliver hugget op for ophørsstøtte fra 1988 og frem til 1995-96. Så da vi nærmer os årtusindskiftet, jamen der er der faktisk kun 14 snorvejskuttere tilbage i hele Konsumfiskerihavn.